Es qual la logre que el tron frem. Digo ahí el til at trille ned, vel? Så puller jeg det. Nå, men sjovt. Det er ikke lyst til at gøre det. Det er nok, som det er. Hvad er det, som det er? Massage, massage. Ja. Det er godt. Det er godt. Det er godt.